What's that? Not I. It's a... Oh, I'm here. Yeah. Oh, yeah. Oh, hey. Some here. I have eartags now. Hello.
myself. Yeah. Yes, sir. Det går altså lidt bedre, så. Hvad er det? Jeg vil strile den. Okay. Det er en torsdags. Du måtte ikke strile den, altså. Du måtte overhovedet ikke bare. Nej. Milo, han kan ikke få nok. Så når han så går ind og striler de andre, så kommer han jo. Yeah. Det er også uretfærdigt, når man har fået lov til at gå uden i 10 år, så skal man lige huske. Jamen, jeg tænker også, det er ømt et stykke tid. Altså. Ja. Det er nok det. Hvis de andre har fået hamret noget igennem. Ja. Jeg husker ikke engang, jeg fik huller i øret, da det gjorde. Ja. Men det skulle jo gøres. Ja, det kan jeg se. Det er anderledes. Jeg ved ikke, om det er meningen, at de så bliver skiftet på et tidspunkt. Det ved jeg ikke. Om man så lige kan klikke dem af og så. Nej, det kan godt være. Og så skal de jo være hele, altså, ja. Så man ikke skal stå og rode i noget så. Ja. Synes du lige, at du skal komme med frem? Ja. Sådan. Thank you.
Oh, ja. Ja. It works. Ja. Ja.
idé. Sige dig en larm. Mujer mía. Sky. Henrietta. Oh. Oh. Oh.
vej igen. Hvad er det? Det er skøj. Ja. Ja.